bud på, så du har mange kærester, det var det dejligt. Mindre børns dannelsesprocesser, de foregår først og fremmest gennem leg. Legen er det lille barns primære praksis, primære udtryksform og primære aktivitet. Og det er igennem legen, at børn lærer noget om, hvordan er vi sammen med hinanden? Hvordan skal jeg agere over for andre mennesker? Hvad er jeg for en? Og når de bruger de digitale teknologier i deres leg også, for eksempel når de spiller spil med hinanden, eller når de arbejder med billeder eller andre ting, så arbejder de også med de her grundlæggende dannelsesprocesser, bare med de digitale, som en del af det også. Vi skal lave noget vennespil, og så skal vi sende dem ned til Italien, fordi de har sendt et vennespil til os. Hvor står der Italien? Du sover ikke nu. Nu skal I bare se her. Nå, mine damer og herrer. Det her, det er Italien. Kan I se her? Det ser ud som om, det er en lang støvle. Italien er jo her, og vi er her. Hvordan kan vi så sende en besked over til Italien? Jeg tror, at der er postbudet. Kan du helt derover? Nej, det kan det faktisk ikke. Nej. Jeg tror, det går ud af planeten, og så går det ind i Italien. Ja. Nora, havde du et svar? Mm. Så hurtigt en raket er, så hurtigt er også en telefon. Den voksnes rolle er at gå foran ved siden af og bagved barnet. Det er den voksnes rolle at vise barnet, hvad kan man. Og det er barnets opgave at fylde de muligheder ud, som de voksne stiller til rådighed. Det er vigtigt, at den voksne viser barnet, hvad man kan, men det er også vigtigt, at barnet får plads til at lege og eksperimentere selv inden for de rammer. Så Samuels tur jo. Hej dig, tilbage igen. Samuels tur. Hvis der er nogen, der sætter noget ind foran billedet, eller går ind foran billedet, er man så en god ven? Nej. Hvorfor er man ikke det? Fordi så kan man ikke bruge billedet. Så kan man ikke bruge billedet. Fortæller det den historie, vi vil have? Der er nogle regler, og reglerne er, at man tager ikke billedet af nogen, som er ked af det, eller som ikke ønsker det. Man tager ikke billedet af nogen, som er på toilettet, og man tager ikke billedet af nogen, som ikke ser godt ud. Altså, som ikke er i en god situation. Og så lærer vi børnene at gå ind i billederne og kigge på dem og finde ud af, at man viser det her billede, den historie, som det er, vi gerne vil fortælle. Prøv lige at se her. Nora, han er super god til. Han er meget bedre end mig til det med iPads. Skal han ikke hjælpe? Ja. Jeg kan se, hvordan du trykker på den her. Så kom der et billede der. En gang til. Så kom der en mere. Udgangspunktet er ikke, at vi har nogle teknologier, nu skal vi gøre noget med dem. Udgangspunktet er, at vi har en pædagogik, der skal passe til den tid, vi lever i. Og derfor skal der være et element af digital dannelse.